Der er tænkt på det hele i den her vaskemaskine fra AEG. Modellen scorer topkarakter, når det kommer til at være miljøbevidst, og du vil derfor med god samvittighed kunne vaske tøjet til den større husholdning. Maskinen er ikke kun god for miljøet, men den vasker også særligt skånsomt, da den er indbygget med en speciel tromle, så dit tøj ikke bliver beskadiget eller slidt undervejs. Med modellen her får du en eco-funktion, hvilket tilbyder dig den mest energibesparende vask, du kan få. Du får ligeledes timesaver, som giver dig en kortere vasketid. Kombinerer du de to funktioner, vil du opnå den perfekte kombination af en effektiv vask, der er god for miljøet. Udover mange gode anvendelige programmer, så får du også et hurtigt program ved navn Quick 20, og som navnet rigtig nok indikerer, tager det kun 20 minutter. I den her maskine kan du trygt vaske dit uldtøj, da den har fået Woolmark-certifikatet. Det betyder, at dit uldtøj kan blive vasket uden risiko for, at det krymper. Og har du allergi eller sart hud, kan du med tilvalget ekstra skyld sørge for, at alle sæberester er skyllet helt ud. Og er du interesseret i at time, hvornår tøjet er vasket færdigt, så kan du vælge udskudt start. Den her funktion kan være rigtig smart, hvis du vil undgå, at tøjet ligger i maskinen efter vask og får den sure lugt, som det ofte kan få. Eller hvis du efter vask vil undgå, at tøjet bliver rigtig krullet. Husk at tjekke, om modellen her passer ind hos dig. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.